Du, Lasse, skal vi tage den her på rigsdansk eller sønderjysk? Henrik, vi er da sønderjyske, så det skal være sønderjysk. Okay. Moin, hej Henrik Melgaard. Og hej Lasse Melgaard. Her er nogle historier fra 90'erne, hvor vi begyndte i firma. Da jeg startede i firma, tog jeg til Berlin og forsøgte at få gang i noget handel. Prins var ikke særlig interesseret i mursten og kostskaft, men han var tumpe interesseret i den betonknuse, jeg havde med. Og det blev starten om Melgaard Handel, hvor vi i dag startede selv betonknuse og entreprenørmaskiner. I 1993 der kom jeg ind i firma med nyt EDB og flere moderne tiltag. Deriblandt havde vi en medarbejder til tilfredshedsundersøgelse, og det var vist noget, vi trængte til. I 1994 fik vi adresse, hvor vi startede ud i skuevagn og mudder. Men af medarbejder, de tog et sko i stive arme. Og i det årti, der fandt vi ud af at genbruge affaldslakken. Og det kan bruges blandt andet til underlag. Og det er stadig den dag og dag, en af vores store forretningsområder. Den næste film bliver om en nulle, hvor det kommer til at ske en frygtelig masse sjove ting. I kan dele med glæde. Moin!